Hej folkene, og velkommen til video. I dag vil jeg vise jer og fortælle lidt om, hvilke steder man kan bruge dem her makeup. Dem her har jeg fået for Matas, og den bruger man i ansigtet og til sådan her. Husk at købe den. Dem har jeg ved at købe i Matas også, og den putter jeg nogle gange på her. Og det er ikke en neglelak, du kan bruge til hænderne her, for at lige olie dem lidt. Og den her kan du putte i ansigtet på folk, hvis nu er de vil have lidt behageligere. Og den her kan du bruge i håret, for at glatte det. Og den her, den bruger jeg sådan her på øjenvipperne, hvis jeg nu gerne vil gøre mig pæn til en fest eller andet. Og det samme gør jeg med de her to. Det er bare nogle andre slags. De er lidt tykkere, den er lidt tyndere, den er lidt tykkere, den anden. Og den her putter man nok bare heroppe over. Ja, og så ser det rigtig pænt ud. Og den her kan man også. Og det er en lille slags parfume, jeg låner af mor. Og det her det er til hovedet. Altså alle de her. Alle de her, de tør putte på hovedet. Og det er den her også. Der er det en dagcreme, det er en natcreme, dagcreme og sådan bare en her, jeg kan putte i hovedet. Og så er det sidste ting, det ved jeg ikke rigtig, hvad er, men tror jeg til øjenbrynene. Tak fordi I så med den her video. Husk at like den, hvis I godt kunne lide den. Like den, hvis I godt kunne lide den. Og husk at skrive i linken nede i kommentaren, hvis I gerne vil se, hvor jeg viser flere opting. Husk at gøre det. Hej folkens.